Så er vi kommet videre til Glitter, fordi de vandt nemlig ikke talentkonkurrencen. Så derfor interviewer vi dem og vil vide, hvordan det var. Hej Glitter. Hej. Hej. Hvordan har I det? Godt. Det var godt. I vandt jo ikke talentkonkurrencen. Nej. Var I lidt ked af det? Nej. Hvordan føles det? Nederen. Var det dejligt at stå op på scenen og synge? Ja. Var I lidt nervøse, inden I skulle derop? Ja. Okay. Hvad synger I, når I bare sådan står og synger derhjemme? Alt muligt. Alt muligt, så er det forskelligt. Kan jeg hurtigt med finde ud af at synge? Ja. Røven Søren. Hvor gammel var I, da I begyndte at synge? 5, 1, 2. Ja, 2. Hvor gammel var du? 2 år. Hvor gammel var du? 5. 3. Du dansede, ikke også? Det gjorde jeg. Og dig? 2. Som 4, 5, 4. Det hedder 4, 5. 4, 5. Hvad var det nu, I sang til konkurrencen? Ja, det er rigtigt. I var rigtig gode til det. Tak. Det var ærgerligt, I ikke vandt. Men det sjoveste var vel at prøve det, var det ikke? Ja. Ja. Ved I hvad, Glitter? Jeg tror, at vi har, hvad vi skal bruge. Tak fordi vi lige måtte låne jer lidt. Det var så lidt.